Ja, så allesammen rigtig hjertelig velkommen tilbage til en ny video. I dag blev det endelig søndag igen, det vil sige... ny video. Jeg vil lige benytte lejligheden til at sige tusind tak for støtten på den der kanal. Det er fuldstændig absurd. Vi er snart oppe på 20.000 abonnenter, så det er fuldstændig vanvittigt. Så husk at gå ned og abonnere, det gør os for dem glade. Så gå ned og abonnere. Nej, abonnere. Det er morgen, og vi har ikke spist noget mad endnu. Hvorfor har vi ikke det? Det er fordi, at i dag der skal vi lave TikTok mad. Og vi har valgt hver to sådan lidt større retter, og så to lidt mindre retter. Så i dag står der på TikTok. Jeg fucking hader det medie, der har taget mit arbejde, men jeg tænker, vi starter med min første ret. Den minder lidt om en morgenmadsret, og vi har som sagt ikke fået noget at spise endnu. Så jeg tænker bare, at vi kører ind til min første ret. Det første, vi skal bruge til min ret, det er smør, dild, dildo, nogle æg, et fucking huge løg, nogle agurks, cucumbers og en kat. Jeg tænker, vi bare tager det nederste, hans poter. De ser fucking snackagtige ud, prøv at se. Lidt salt, lidt peber og til sidst some bread. Baguette! Vi skal have kogt noget vand. Øj, der er klam herovre. Ja. Jeg faldt over den her mand i Rema. Kostede 12 kroner. God stil! Så den skal vi lige smage. Jeg aner faktisk ikke, hvad det er. Jo, med guldsmag. Ej, den vil jeg også smage. Det smager ikke af noget. Der er heller ikke sukker i. Nå, vi skal videre. Nå, vi skal have barbet noget løg og snittet noget dildo og alt muligt, så vi går bare i gang, tænker jeg. I mellemtiden, mens vi bare stod og snakkede, så er det begyndt at... hvad hedder det? Koge? Skulle til at sige boble. You need to be very gentle, because these eggs are fighting against the water, which means that the water, if it's strong enough, of course, can destroy the egg. That would be not so excellent. Super! Nu skal vi have barbet noget løg. Jeg har helt selv fundet på den her teknik, som skulle være ret god, fordi jeg er ret god i køkken. Det er mig, der lige har fortalt det. Nej, det er det så ikke. Jo, det er det. Nej, det så er det. Jamen, det er det. Det er mig, der redigerer videoen, så lad os se. Og så gør man bare sådan her. Skidesmart. Nogle lidt store stykker, vi får her. Super. Så skal vi have fat i noget dild. Do. Doer har du masser af inde på værelset. Vi se. Kom. Er du helt væk, mand? Nå. Man kan ikke have noget stående fremme. Det kan du selv se, på der er rosmarinplante. Det hænger jo fast, det lort, mand! Så skal vi have skåret nogle syltede agurker. Eller som Camilla kalder det, drueagurker. Skal de kakkes mere? Og så skal man passe på, at man ikke vælter, eller at hangen rører af, hvis man taber det ned over sine ben eller fødder, så de skolder. Især hvis du er professionel fodboldspiller eller fodmodel. Det vil være rigtig surt. Skal vi køre fuld Benjamin Manakel og så lave alle de æggejokes, vi kan komme i tanke om? Og skal vi ikke springe den del over? Okay, det gider jeg ikke. Lukker det. Skal vi have pillet nogle æg? Er det bare mig, eller er det fucking luksus at gøre det her? Det er varmt. Så fik vi pillet vores æg. De skal være smilende, men ikke blodkogte. De skal, der er ikke noget, jeg ikke kan finde ud af. Jeg kan finde ud af alt. Det ser lidt halvtørt ud, det brød her, hva'? On. Så er der fandme anrettet, min lille skat. Hold nu kæft. Nu skal du krabbe med at have noget salt. På en skala fra 1 til 10. 7. Den tager jeg gerne. Det er lækkert, men altså, det tager lidt for lang tid at lave i forhold til, hvor meget man får ud af det. Og hvor godt det er, vil jeg sige. Ja. Nu skal vi videre til din ret, og den glæder jeg mig meget til. Så lad os hoppe derover. Så er det mig. Ja. Min dumme kæreste glemte at købe tomat. Så måtte du selv gå med dernede, ikke? Det var sådan lidt en del af det. Nu prøver vi uden. Det skal nok også blive rigtig lækkert. Så må der komme nogle ekstra oliven i. Vi skal starte med at have noget i ovnen. Nu putter vi bare oliven og hvidløg i. Sådan der. Altså, så hvidløg og oliven sammen, det kan kun blive ulækkert. Nu har jeg sagt det. Op med det. Så skal der lidt olivenolie på. Olivenolie på oliven? Ja. Okay. Løber næsen fra dig? Ja. Lad være. Du er ligesom mundig nu. Fik du værd,
Og så skal der lige ristes noget brød, og så er vi næsten done. Jeg er spændt på. Ja, hvad er det, du har lavet til os? Jeg har lavet feta dip med oliven og hvidløg. Der skulle have været tomat i. Man tager bare et stykke brød, så dypper man. Det smager meget af oliven. Ja. Men det smager godt. Altså, jeg kan godt lide det. Hvis jeg skal spise oliven, så skal det være til det her. Ja. Ej, jeg ville virkelig godt have haft tomat. Sådan så der lige var den der syre. Ja, det er ikke dumt. Ud af 10, så får den 7. Så faktisk uden mærke. Hold op. Ja, men jeg kan godt lide det. Jeg tror, jeg vil give den 6. Okay, så giver jeg den også 6. Ja. Jeg gav det faktisk bare kun 7, for grund af, at det ville gøre dig glad. Så. Vi skal videre. Ja. Nu skal vi ikke lave en ret, men en dessert. Ja. Vi skal lave en meget, meget speciel form for brownie. Med kun 3 ingredienser. Det er spændende, så det skal vi over til nu. Efter alt den mad, vi har spist indtil videre, det kan godt være, det bare er 2 små forretter, men det er ikke fordi, at vi er mega sultne. Så nu er det blevet tid til en form for dessert. Det er meget, meget, meget spændt på det her, fordi det er nok min yndlingskage, den vi skal til at lave nu. Jeg elsker brownie. Er du sindssyg, jeg er tosset med brownie. Så det er det, vi skal lave nu, eller i hvert fald et forsøg. Til det, der skal vi bruge noget chocolate og mel. Noget Nutella. Og nogle æg. Det er meget, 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 meget æg. Åh, det er svært at få fat i, mand. Mm, super. Så skal vi have 2 æg. Og det andet. Det sidder jo fast for helvede. Ej, skat. Fuck. Okay. Så skal vi have hakket noget chokolade. Til en stor bagdyst. En stor dagdyst? Tak, skat. Det tager jeg som et kæmpe kompliment. Mm. Det er nemmere, hvis du tager en plastikpose lige dypper ned i, og så kan du faktisk have plastikposen på din hånd. Så fucking klog, mand. Ej, det mener jeg. Det har du bare styr på. Jamen, det der. Jamen, du kan også bare lade være, så. Ja, så prøv på din egen måde. Jeg siger bare, at have klog kæreste. Vi har prøvet så godt som muligt at dele den op, så den får bare lidt tykkelse. 3 ingredienser brownie. Jeg nægter at tro, den bliver godt, men altså, nu må vi se. Vi har ventet i 3 kvarters tid eller sådan noget. Den har fået cirka 20 minutter i ovnen, som der står, den skal have. Og så har den lige fået lov til lige at sætte sig lidt kvarters tid. Selvfølgelig skal vi ikke have en brownie uden noget glasur. Så hvis vi lige går ind på, eller det er faktisk bare mig. Ja, det er fint. Det burde være ikke fint. Så laver vi glasur på den kedelige måde. Det er fint nok. Altså, nå, hvad gør man så? Det er jo bare plumming lige så vand. Ikke så svært. Lad være med at stå og spørge smart. Jamen for helvede. Bon appetit. Ja, fucking god. What the fuck? Ej, hvor er det lækkert. Ja, fordi det er sådan helt karamel. Mmm, det var faktisk god. Altså, jeg har seriøst ikke noget, jeg kan sætte en finger på. Og det var det nemmeste i hele verden. Ja, jeg giver den 9. Jeg giver den også 9. Ja. Så er jeg kommet hjem fra fodbold. Forfærdelig oplevelse. Lorte vejr, lorte træning. Alt var lort i dag. Hvad skal vi have? Hvidløgspasta. Vi skal bruge det der her. Hvidløg, løg, champignon og sådan noget andet. Godt formuleret, skat. Ja. Det er ved at være sidst på dagen. Skal vi sige, klokken den er altså også ved at være 10 om aftenen, så. Ja, jeg er lidt træt. Så du skal have barbet nogle forskellige former for løg. Ja. Skal jeg? Mhm. Hvor er kødet henne? Det er en kødfri ret. Så har du pæs på mig? Nej. Så hvornår er du blevet Save the Planet? Så skal vi have startet løg op. All around, er det egentlig alle krydderier blandet? Ja, det er derfor det hedder all around. Alle i hele verden. All around me. Champignon. Mmm, I love champignon. Oh. Så skal vi have lidt fløde i sovsen. Mmm, godt nok bedre. Sæt du lidt fløde i sovsen? Ja. I hvad for en sovs? Jeres kat sidder vel forhåbentlig ikke op på bordet og leger med mad. Hvad fanden er det for noget, hvor det er uhygiejnisk? Føj for helvede. Så bliver det smækket sammen. Fjerde og sidste ret. Lad os se, hvad det kan.
fandme også sulten. Mm, og den er god creme. Klar på en taste. No. Åh, det ser varmt ud. Mm. Jeg elsker også bare champignon. Ej, den smager faktisk virkelig godt. Jeg er ikke så vild med, at der ikke er noget kød, der er scoret i United lige. Sygt nok. Hvis man tænker på, at der ikke er kød i, så er det rigtig lækkert. Jeg vil gerne give den en 8'er. Nej, 7'er. Jamen, jeg giver den en 10'er. Du giver den ikke en 10'er, skat? Jo, den var bedre end brownie, når den gav en. Den er ikke bedre end brownie. Jo. Luk bøtten, mand. Jeg synes, det er det bedste, vi har fået i dag. Men så skete det. Vi kom igennem en hel dag udelukkende bestående af TikTok-mad. Det var fedt. Og fuck, hvor er det nice, at man kan få så meget inspiration på TikTok. Ja, det er virkelig, og det er nemme retter. Det er jo ikke, fordi det er noget, der kræver, at man er sygt god i et køkken. Det her vil alle jo også kunne lave. Skriv i kommentaren, hvilken en af de her retter, du synes så lækrest ud, at du godt kunne tænke dig at prøve selv. Så husk, at vi på næste søndag er tilbage med en ny video. Som altid, tusind tak for støtten på den her nye kanal. Det er noget, vi sætter kæmpe stor pris på. Vi glæder os til at lave en masse videoer til jer i fremtiden. Og ellers,